før jeg fik bøjlen på, var jeg utrolig bange for, at man ville kunne se den meget, den ville være tydelig, og at det ville gøre ondt. Jeg hedder Charlotte Lind, og jeg er 16 år. Jeg har haft bøjlen på i 6 uger nu. Inden var jeg utrolig bange for at vise mine tænder frem, specielt hvis jeg grinede eller smilede, så ville jeg altid holde mig selv for munden, fordi jeg ikke havde lyst til, at folk skulle se mine tænder. Det var helt anderledes, end hvad jeg havde forestillet mig. Det gjorde ondt den første dag, men jeg vendte mig utrolig hurtigt til den, og nu kan jeg slet ikke mærke, at jeg har den på. Det, der overraskede mig mest, det var, hvor usynlig bøjlen den er. Man kan slet ikke se, at jeg har den på, og alle mine veninder, de havde slet ikke lagt mærke til, at jeg overhovedet havde fået bøjle på. Hvis jeg skulle have togskinner, havde jeg nok ikke fået det gjort, fordi at togskinner, de er meget synlige, men mine skinner er helt usynlige, og man kan slet ikke se, at jeg har dem på. Jeg har dem for eksempel også på lige nu,